Velkommen til nyhederne fra Sommerland, Sjælland. Vi skal høre om nogle af de nye ting i verdens bedste sommerland, Sjælland. Vi har boogiebilerne med kæmpe ballonhjul. Vi har farlige cowboys i westernbio. Vi har nyheder om mobilsjov, og vi har en gæst i studiet, nemlig Sommerland Sjællands far. Tak, fordi jeg må komme ind i et lille bitte studie. Jeg er jo vant til åben himmel. Fortæl mig lidt mere om nyhederne i Sommerland Sjælland. Vi har en splinterny westernbio, som du ser der. Mm-hmm. Vi har boogiebilerne, som er rigtig sjove. Og så har vi en masse mobilsjov. Du kan styre en kæmpe vandkanon med din mobil. Du kan aktivere en masse sjov, mens du går gennem Sommerland Sjælland. Og det er en verdensnyhed. Du kan også overnatte i en af vores dejlige familiehytter. Det var, hvad vi havde valgt at bringe i nyhederne. Tak for i aften.